En brændstak. Hvis det skulle blive vinter. Ja. Nu har vi jo så regntid jo haft det i 3 kvartaler, ikke? Det er ikke med andre. Vi er altså træt af plader. Ja, vi er træt af plader. Men det her plader, det er altså ikke os, der har lavet det. Det er fordi, vi har fået lavet en sø derinde. Så har der været store maskiner jo til at køre. Og hende lille Vilma der, hun er kommet i løbetid. Ja, det er dig, skat. Så hun må kun gå med damerne lige nu. Men nu er hun jo blevet en ung pige, kan man sige. Nu er hun absolut ikke valp mere. Det er de jo et først. Eller de er kun valpe frem til de 6 måneder. Men når det så kommer rigtig løbetid, så er de jo ikke kun en ung hund mere. Så er det også ved at blive en ung pige, ikke skat? Ja, det er de. Nå ja. Kan vi lige se. Så kan I få lov. Ja, Søren er også i gang. Altså Søren Spætte. Det er Bettinas lille hule her. Kan I se det? Ja. Sådan. Herinde i skoven. Kan vi lige gå ned og se, hvad der er blevet lavet. Det er hyggeligt med Søren Spætte, ikke? Siger det på træet. Det er en hovedpine, vi andre ville få, hvis vi skulle hakke næbet ind i et træ på den måde. Og se et godt spot her. Ja, lige ved siden der. Af bækken. Ja, bækken er... Jeg skal ikke, om I kan se. I kan se, den er herovre. Lige midt i billedet nu. Bækken, ikke? Og så er der blevet lavet en sø her. Det er simpelthen for råvildt og fuglene. De har deres liv hernede også, ikke? Ja, det er rigtig kan hyggeligt. Hunden også bade der. Ja, og hunden, ja, det var så en lille jacuzzi. Ja, nej, det var også hunden, følte mig. Ja, det er rigtigt. Så... Og det, der er rigtig smart, det er jo... Hvis I går med ned, så skal I prøve at se her. Det er jo sådan set også. Derfor det er lavet. Det er... Hvis I kigger herhenne... Kom ved mig. Kom skat. Skal I se her. Jeg prøver at vise jer noget, når vi står her. Wow, fuck, hvor glat, man. Nu stiller man lige ud med det hele. Kan I se her? Det er dræn, der simpelthen løber her. Og derovre kommer det. Og det kommer så op fra markerne. Alt det vand, der er jo faktisk langt op der. Der er måske 10 meter op, ikke? Og det er simpelthen ud fra, markerne. Og det er den måde, at vi egentlig holder vandet væk fra markerne, så bønderne stadigvæk kan bruge de marker, som der er her, på den gode måde, ikke? Så står vi ikke i vand. Og så kører det jo selvfølgelig bare videre her ned i søen, og så kunne man tænke, nå, men så svømmer det over en eller anden dag. Nej, det gør det ikke. For derovre i hjørnet, der løber det ned i bækken. Se, det er jo rigtig smart, ikke? Så det er jo kun et spørgsmål om, at der kommer meget vand lige nu, og rører herovre i den anden ende. Det er så bare ikke lige så stort. Men det er der, så det løber ud, ikke? Ja, så skat. Ja. Det er frisk vand, ikke? Det er op fra Vorherre. Nå, prøv lige det. Nu skal de lige med op igen. Så går vi opad. Og det der, det er jo godt for mullerne, ikke? Brænder kalorier af der. Op ad bakken. Ja, det gælder så også os andre også jo. Så, nå, det var bare lige sådan en lille hyggemorgentur. Hvor vi tuller ude med et par hundene. Jeg skal lige give mig lidt siv her. Så, det var bare lige en hyggeting. Nu vil vi gå hjem, og så vil vi få noget morgenmad. Så... God dag til jer andre derude.